Ja. Tag noget frokost med. Lækkert. Har du ikke nogen rugbrødsmadder? Nej. Jeg har mere med. Og du skal lige holde alle du skal lige holde mit drikke. Ja, du skal lige holde alt det her. Det er mit drikke. Hvorfor har du 3 sodavand? Fordi jeg bliver lidt tørstig nogle gange, når jeg er ude. Nå, skal lige være noget hedder... Skal vi på løbet? Ja. Okay. Skal vi løbe lidt? Kom. Nå ja, vi skal huske at varme op. Varme op, det er rigtig fedt. Ja. Okay. Varme op, færdig, kom. Vi skal bare nå tilbage her til enden solnedgang. Vi kan godt løbe lidt hurtigere. Sagtens. Jeg er klar. Ja, er du godt? Spænd. Og vi skal ud. Time up. Jeg troede, vi havde varmet op. Jeg ved det godt, jeg skulle bare lige, jeg havde lige sådan. Kom, så lidt hurtigere. Kan vi ikke godt holde en lille pause? Jeg er nødt til at have noget til dig. Er der noget, min ven? Nej tak, jeg tror, jeg springer over. Skal vi løbe lidt, eller hvad? Nå, kom så. Skal vi løbe lidt, eller hvad? Er der noget til dig? Nej tak, dem gemmer vi. Det gemmer vi. Nej. Nu er det din tur til at have vores drikke, så vi er altså virkelig... Så, her, tag det, og så løber vi. Ja. Så. Op det på bakken der. Kom nu, lev! Ja, kom så! Osterøjet. Ja, han lever! Er du okay? Ja, fint. Vi går videre. Okay. Er du sulten? En smule. Osterøjer. Tak. Afgrund. Okay, jeg kan ikke længere. Kom nu. Jeg har ondt i hjertet. Kan vi ikke? Du er nødt til at finde en anden. Nej, kom nu. Okay, farvel. Nej. Vi ses. Må jeg ikke få en sidste hold for lystret? Du må få dem alle sammen. Tak. Farvel. Han var en taber. Se noget derhjemme! Jeg må lige finde nogle ting om Chris McDonald. Hallo, det er Chris McDonald. Hey Chris, kan du godt hjælpe mig? Hej, du er en lille tyk dreng, som godt kan tænke dig at træne. Ja, jeg vil godt træne op til et maraton. Et maraton. Jeg må lige høre, hvor meget vejer du lige præcis? Det ved jeg ikke. Jeg vejer 113. 113, det er 5 mange kilo, det der. Jeg tror simpelthen, vi skal ud og træne. Hvor skal vi mødes? Det ved jeg ikke. Hvad med nede ved Gentofte Sø? 5 lyder rigtig godt. Du skylder mig bare 3.000 kroner, når vi kommer dernede. Okay, vi ses. Hej. 3 timer senere! Hej, du lille ven. Du kommer her for coaching. Ja. Hvad fanden, det er sådan noget åsterejlort. Nej! Godt, du er så fat med den lille krop, min lille ven. Det er fordi, du skal æde noget mere protein bar. Rigtig mange protein og med post-fiber. Og de er med free liquor bar. Bare æde den rigtig mange af dem. Så skal du nok blive godt igen. Og det skal du bare lige høre, fordi du er på coaching gør det. Chris McDonald, det bookede jo i går på min hjemmeside. Det er rigtig nok. Kom, nu løber du. Skal jeg så ikke æde alle de ostebrejer? Må jeg ikke lige få nogle sidste nu? Nej, det må du ikke. Kom nu. Stræk mig, jeg får løbe rigtig meget. Kom, så du kan ikke lade mig rigtig
og god dansk vand uden CO2 og citrus. Okay. Kan du egentlig sige rød grød med fløde? What? Hvad sagde du lige? Rød grød med fløde. Red graham flag. Rød. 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 Rød grød med fløde. Kan du sige det? Senere i Lotto! Det hedder til Netto-konten. Senere i Netto! Ja. Slutte dagen af med vores free liquor bar og en god dansk vand uden citrus og CO2. Godt. Ja, hvor er vi nu, min lille trygge dreng? Hvor er vi henne nu? Biblioteket. Ja, det er også meget vigtigt. Når du ikke dyrker sport og sådan, så er det altså altid sundt at læse en god bog. Så det er det, jeg har til at gøre i morgen, når de åbner. Ja. Folk for satan, det er dårligt det er. Nu går jeg kraftedeme.